sidder vi jo på to loppemarkeder, og vi starter i det, der hedder Tiergarten. Det er et loppemarked, som er Berlins ældste loppemarked, og det er fra 1978 af. Nu er det jo sådan med loppemarkedet, man ved jo aldrig helt, hvad der er på de her loppemarkeder her. Så vi må tage chancen og tage derud, og jeg tænker, at vi er der indtil klokken 1. Det er faktisk nogle fine ting, det her. Jeg ser det en gang imellem på loppemarkeder i Danmark, og der koster det mange penge. Her der vil jeg tro, det er halv pris, som han fortæller. Man kan sikkert prutte lidt mere, og så den ene i stykker, den får man sikkert gratis. Das ist eine Bulle. Det tryk, jeg får af det her marked her, det blev godt nok kaldt et flomarked, men det er ikke sådan et, det vi forstår ved et loppemarked. Det er mere sådan et krammermarked, når man sådan kigger sig omkring. Og man kan også se, at det er bygget meget professionelt op. Standene, de mærker op med navnen. Det er altså folk, der kommer her hver lørdag. Men det er pænt vareudvalg, men sådan nogle snepsenjækker som os, som man siger på tysk, altså man skal gøre et godt fund, det gør du ikke her. Jeg har en kollega, der samler på sådan nogle vaser med lidt sjove halse, så jeg har fundet sådan en til hende, og jeg har fundet sådan en her. Den havde vi stående hjemme med min mor, så nu tænker jeg, nu vil jeg også have sådan en stående hjemme med mig. Det er svensk glas. Jeg fik de to vaser for en god pris, så jeg er glad. Jeg har lige købt for 3 euro. Det er en gammel, den er fra omkring 1910. Her er vi så et andet sted, over i Biergarten. Ikke Tiergarten, men Biergarten. Og der er også private, der står selv, og vi har netop lige købt over en ældre dame. Og det er helt andre priser her. Og de er også til at snakke med, når vi snakker om prisen. En lille fin en. Nå, en hun var så sød at snakke med hende der, så det gik meget nemt. Du snører dem, Bjarne. Ej. Vi har købt julepynt. Det er østtysk julepynt i hvert fald, ifølge damen. Wow! I originale æske. Ej, det er flot, det. Hvis der er nogen, der er gode til julepynt, så er det tyskerne. Ja. De er fænomenale til at lave julepynt. Det var østtysk, det her. Ja, ja. Jamen, tak for det. Ja. På det andet marked, vi var på, der gav jeg en formue for en lille vase, og faktisk fik jeg 3 vaser, som jeg samler på. Nu har jeg fået en hel kasse for 5 euro, og derhjemme har jeg præsteret de 175 kroner stykket. Så jeg er glad. Og så skal du se noget andet sjovt. Men det kommer nu hjem og hænger lige med det samme. Jeg har 2 søm. Det er faktisk nogle danske signerede. Jeg ved ikke, hvem det er, men jeg tænker i og med, at de var signerede, så må jeg jo finde ud af, hvem... hvad står der? Sinken Sørensen er. Det lyder dansk. Er det ikke rigtigt? Jo. Okay, you put everything in it. Sådan en stor her, de gamle syltekrukker til en god pris. Ja, men den er tungere her med at gøre. Ah ja, det var en god sag, den her. Ej, hvor er den tung. En mere, der slæver. Så er jeg ikke mere på plads.
sådan en flot gammel jern til juletræer. Og det var den store. Den var lidt tung at skæve på. Så skal du næsten have set den anden der. Så er der den her. Det er en lille udgave. Og nu har vi jo snart jul. Så er det jo temmelig anvendeligt. Og så, fordi jeg ser ualmindelig kristen ud, så har jeg fået den her. Og det er jeg jo glad for, hvis han synes, at jeg var sød. Og så er jeg ikke mere. Vi har lige besøgt en typisk tysk restaurant. Ikke med noget med pizza og falafel og alt muligt mærke. Nej, rigtig sådan. Skal du lige vente til mig? Nej, det kan jeg godt se. Vi kan shoppe løs, og der er jo god plads i bussen. Så høj, høj med lopperne i dag. Jeg har købt den her til min søn, fordi han elsker motorcykel og måske også lidt damer uden så meget tøj på. Jeg var så heldig her på det her marked at finde nogle gamle sort-hvid original amatørfotografier fra perioden 60-70-80, lige i den forbindelse, hvor der til sidst blev opstand inde i DDR, og der gik gulv på muren. Og der var der en amatørfotograf, hvis søn jeg snakkede med her, og han i DDR-tiden brugte meget tid på at sejle og køre rundt på cykel og fotografere. Prøvede på at fortælle hans version af, hvordan det har været i DDR-tiden. Og der har vi så et eksempel på her, sådan et feuchte Ecke, som betyder det fugtige hjørne, og det var så et indbis, eller sådan en lille bar, vinstue, der lå derinde, så det kunne godt raske at blive meget fugtigt. Så har jeg et hul i muren, det er set ind fra den vestlige side, hvor der er nogen, der har været nede og hakket muren i stykker, det har vi også selv været i 89, og der kan vi se, hvor kraftigt muren, den, hvor alt det stål, der ligger inde, det opdagede vi også, da vi fik det første lag hakket ud, så var det sindssygt svært at få det sidste igennem. Og så står der her omkring hullet til dig, oversat til dansk, altså friheden til dig.